er lidt ekstra sikkerhed lige i dag. Malene og Iben har modtaget nogle ubehagelige trusselsmails. Hvad? Ikke bare prøve at have et professionelt forhold herinde, hvor I ikke generer mig, jeg ikke generer jer. Altså, hvad mener du med, at du har generet os? Altså, man kan fortrænge, at man gør ting, hvis man er bange nok. Gunnar. It is therefore my privilege and joy to bring you death. Iben har ret. Vi dør. Hun har skrevet trusselsmails. Og indtil videre er der ikke noget, der tyder på en forbrydelse. Du kan blive undtagelsen for reglen. Men selvfølgelig er det ikke dig. Du har din frie vilje. Jeg prøver bare at forstå det.